Christian Black Tour så var vi till att valt hesa boar till att få hesa höjrslönna. Vad är det som gör det att just Torbar skulle ha honom? Jeg har har smøger lø. Jeg synes det på samme måde ved at tage iskengar til førskolen Island. Og jeg har det nok så vel valgt at højre det som det her. Vad kan du säga om Torbar kvar ser? Hernus har vi kendt Negvar. Vi har kendt ham fra han sang Dylan og der slager musik, indtil han blev at udvikle sin egen måde at smøge lød på. Og jeg må sige, at det er altid hudtidsk med bag sjovt løgne, men også måten han beder på. Han har sådan en magisk kraft, som driver småbørn og ældre folk. Ja, Hanus har føringar kjent og nok snakvar, men Stanley, han om ikke så øyland yngre enn Hanus, så han sin nutjare i tonlag og høp i fyrren. Ja, på den måten, han flyttede til Danmark og visker i Danmark og i Nordlanden. Men liksom han finnes ikke meget comeback, han visker ikke meget ud for jo nu seneste 5 årene. Og det viser at føringar har øyelige og i hans måde at smøge lød på. At enda kvantutning hava tvær slutjer troubadorer om man vil fire føres tonlagaløp. Det er afgjørende, altså hvis vi ikke har troubadorer i hele landet, så har vi det ikke. Altså det er simpelthen det er så nemt at joggensko så lød den lande. Men det er ikke bare have en troubadour, det er sådan skal sådan være folk af hele landet, altså kvalitet. Det er ikke bare at smække egen op.